Mit navn er Morten. Jeg er lærling her i Slagelse Automobiler i Slagelse. Det er jo højsæson for at få lavet de her aircon-service til, når folk skal på ferie og køre ned i varmen. Så er det sgu trist at have en bil, hvor AC'en ikke virker, så man skal sidde og koge ind i bilen. I dag vil vi gerne vise, hvordan vi servicerer jeres AC-anlæg. Det gør vi med den her maskine. Der har vi sådan to slanger her. Det er høj- og lavtryk. Der er forskel på størrelsen på de to stusser, der sidder på bilen. Så sætter vi den på, og så kan vi se her, det er fordi vi har haft det på bilen, så viser den her, hvor meget tryk der er på systemet. Og hvis trykket er for lavt, så kan det tyde på, at der mangler noget væske, eller det er utæt, eller begge dele selvfølgelig. Vi bruger cirka 3 kvarter til en time på sådan en service her. Det skyldes, at maskinen skal stå og suge vakuum og suge alt fugten ud af systemet og kontrollere det tæt. Så sat sammen med, at vi tjekker, om det er tæt og alt det der, så tager det cirka en lille time. Når vi laver sådan en service her, så tjekker vi for, om den er utæt. Det gør vi ved at kigge på rørene her. Der sidder flere samlinger rundt omkring, hvor der sidder nogle små pakninger, nogle O-ringe. De kan blive utæt med tiden. Der sammen der sidder sådan en kondenser hernede foran. Det er ligesom en, fungerer ligesom en køler, aircon-køler til kølemidlet. Den kan også blive utæt, hvis du ramt af dyr eller sten. Og de slanger her, tager vi den her, dem sætter vi på de stusser her. Der sidder de her hætter på normalt. Dem sætter vi på her. Og så åbner vi op for det. Når vi har lavet service, så starter vi lige det hele og lige sørger for, at det køler og det er tæt. Fordi der har vi fyldt noget UV-væsk på. Det er jo grønt nu, så man kan se, hvis det er utæt. Hvis vi ikke kan finde en utæthed, og vi ved, at det er utæt, så kan vi bruge det her, det er sådan en UV-lampe, vi sætter på batteriet. Og så de her flotte Gucci-briller her. Det gør, at vi kan se sporemidlet meget nemmere. Og når vi prøver det anlægget, så tager vi det her termometer med og mærker, hvor kold luften er, der kommer ud af dyserne. For at sikre, at det er så koldt, som det skal være. Når vi laver sådan en service her, så tager vi 12,95 for det. Og det gør vi, fordi at maskinen skal bruge en masse olie og noget forskelligt, og noget kølemiddel, og det får vi faktisk i de som dumt, ligesom der står her. Og det koster en god slat, så det skal vi selvfølgelig have betalt ind, jo. Eller tjent ind, hvad hedder det. Og så gennemgår vi også bilen for utæthed og sådan noget. Så hvis du står og skal på ferie, eller gerne vil køre i en dejlig kold bil, så ring og bestil tid hos en af vores afdelinger, enten her i Slagelse, Sorø, Næstved eller Ringsted. Så har vi nogle fantastisk dygtige folk, der klarer det for dig.